Nu kører det. Hej og velkommen tilbage til kanalen. Som I nok kan se, så er vi lige hjemvendt fra Mallorca. Ja. Som I nok kan se, så er vi lidt vi har fået lidt sol nede i Spanien. Ja. Som I nok kan se, så er vi heller ikke lige helt så glade lige nu, fordi at aftalen med Blomberg, den glippede. Den glippede sgu, det gik ikke hjem. Det gik i vasken simpelthen. Så ja, men i dag er vi simpelthen klar med en helt nyt afsnit af vores nye serie, som hedder How to. Og i dagens afsnit kommer til at hedde How to Buyer. Ja, så. Og det er bare, som I bare se, hvordan vi gør her. Ja. Cool. Hej. Fokusere.